dag der skal vi lave noget lidt sjovt, synes jeg selv. Vi skal nemlig lave en skriveøvelse sammen, så jeg kunne godt tænke mig, hvis I alle sammen ville finde jeres computer frem eller jeres notesbog frem, og så sidde og skrive sammen med mig. Det er jo blevet efterår, og jeg tænker, vi skal lave en lidt uhyggelig skriveøvelse. Så jeg vil komme med nogle forskellige pointers undervejs, og så er det ellers bare med at få skrevet løs. Min første pointer er selvfølgelig en eller anden form for startsætning, som vi skal skrive ud fra, og jeg har lidt forskellige bud. Den første sætning, du kan vælge at skrive ud fra, det er: mit eneste forsvar var at skrive alt ned, som de sagde. Et andet forslag til en sætning, det kunne være: jeg satte mig ned på vejen og græd. Hvis du leder efter noget, der er lidt mere humoristisk, eller måske ikke, så kan du jo prøve: der boede 17 katte i Lars' kælder. Du skal selvfølgelig ikke vælge en af de her sætninger. Du er velkommen til at skrive lige hvad du vil. Bare det er lidt uhyggeligt, når nu vi kører den her efterårs skriveøvelse. Og så er det ellers bare med at komme i gang. Hvis du har lidt svært ved at komme i gang, så kan du eventuelt bruge noget af den her dramatiske musik, som jeg har sat på i baggrunden som inspiration. Prøv at tænke over, hvilke scener der kunne udspille sig med det her som soundtrack. Som du kan se, så har jeg brygget mig en god kop te, og det er jo også godt, når man skal skrive. Lige have nogle snacks klar. Selvfølgelig skal du helst komme i flow, så du helt glemmer, at du skal spise eller drikke. Du kan også vælge at ignorere, hvordan min kop den går fra fuld til tom til fuld på fuldstændig ulogisk måde. Eller brug det i din historie. Hvis du går i stå, så kan du altid prøve at kigge tilbage på nogle af de startsætninger, vi kiggede på. Er du sikker på, at du ikke kan bruge 17 katte i en kælder på en eller anden måde? Eller hvad med det der med at sidde midt på vejen og græde? Kan du ikke bruge det i din historie? Bare lad ordene flyde ud gennem fingrene. Hvis du går i stå, kan du altid kigge op på videoen og se, hvor hårdt jeg arbejder. Se, hvordan ordene bare strømmer ud af mig. Thank you.
Okay, nu skal vi prøve noget lidt andet. Jeg har nemlig fundet et billede, som jeg gerne vil have dig til at skrive ud fra. Det her billede af ham her manden. Hvad vil han? Han ligner helt sikkert en, der har ret skumle planer. Men hvad er det for nogle planer? Og hvordan passer de ind i din historie? Bliv ved med at tænke på billedet. Hvad var han for en mand? Måske er manden ikke med i din historie, men hans skumle hensigter er helt sikkert med. Hvis du ikke kan bruge billedet til noget, kan du bare vende tilbage til din egen uhyggelige historie. Bare skriv. Lad være med at tænke på, om du skriver forkert. Lad være med at gå tilbage og slet. Bare skriv, skriv, skriv. Det vi laver nu, det hedder flow-skrivning. Det er der, hvor man bare skriver og slet ikke tænker på, hvordan man skriver. Man laver trykfejl til højre og venstre, men det er lige meget, for historien den skal bare ud. Undskyld, jeg havde lige lagt en lille overraskelse ind, men brug det. Brug fornemmelsen i kroppen. Brug fornemmelsen af at blive forskrækket. Hvordan kan du bruge det i din historie? Jeg kan jo ikke vide, hvad det er, jeg skriver, men jeg lover dig, at det er fuldstændig genialt.
også ske ting omkring dig. Måske får du noget galt i halsen som mig. Men hvordan føles det at være blevet kvalt i en varm drik? Hvordan føles det egentlig? Brug det i din historie. Brug alt omkring dig. Så bare skriv. Find på et eller andet. Skriv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Jeg ved ikke, hvordan det her passer ind i min historie, men jeg skriver, skriver, skriver. Nu vil jeg gerne have det til at lave et skift. Det er lige meget, hvad det er for et skift. Du skal bare skifte. Skift din hovedperson. Skift stemning. Skift genre. Lav et skift. Bare skriv. Skriv, skriv, skriv. Så det vil være tid til at slutte. Prøv at se, om du på en eller anden måde kan få lavet en krølle på din historie. Se, om du ikke kan binde den lidt sammen med det, der skete i starten, men så alligevel lave et lille twist. Fordi du var med til den her video, og måske fik du skrevet noget rigtig uhyggeligt. Det håber jeg i hvert fald. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om jeres uhyggelige historie, hvis I har lyst til at kommentere hernede under, så gør bare det. Følg med her på kanalen for flere skrivetips og alt muligt andet godt med gode historier. Jeg håber, vi ses næste gang.